Den polske digter Adam Zagajewski siger, landskabet trænger ind i os, efterlader spor, ikke bare på nethinden, men også i vores personligheds dybe lag. Jeg prøver ligesom at bygge mit billede op som natur. Det er naturen, der i høj grad ligger bag lysindfald, gentagende former, lag. Man kan sige, det er abstrakt, men det er jo virkelig i sin egen ret. Jeg ved, når jeg lægger en farve på, så er det højst sandsynligt ikke den farve, som vil være der, når billedet er færdigt. Fordi der kommer så mange lag henover. Men den vil være der som et glimt, som er vigtigt. Jeg synes, mine billeder er natur i sig selv. Ja, de er levende. Der er ikke nogen løsning. Jeg vil gerne have, at mit billede er mere er ånd, bliver til ånd, at det sætter tanker i gang. At det fylder, er nærværende, skaber dialog. Og det handler i høj grad om at ture og lade sig rive med. Når man ser et billede, det kan ikke hjælpe noget, at man først skal have en forklaring. Men man må øve sig lidt og være nysgerrig. Og så får man en hel masse, hvis man tør. I udstillingen opstår en dialog mellem værkerne, baseret på farven. I den her sammenhæng har jeg også genfortolket former og tegn, som altid har været til stede. Hukommelsen er som lag, ligesom lagene i mit maleri. Farver, former, tekstur, lys er spor, som overlapper hinanden. Den natur, der opstår, den natur, man ser, det er ikke natur. Det er mig.
En inuit er ved at skære en tubilak ud af en fedtsti. Hvilken figur er det, du skærer, bliver han spurgt om. Ja, det kommer jo an på, hvad der er indeni, svarer han. Form, farve, lys, det færdige maleri, myten, som beskueren skal fortolke. Sådan er det at male. Modellen er et redskab til at arbejde med rytmen i udstillingen. Her kan man lege med maleriernes indbyrdes forhold og forholdet til rummet. Jeg overvejer at lave nogle keramiske krukker til udstillingen også. Det at male på ler har altid været noget helt særligt for mig. Den her gang har jeg fået muligheden for at bemale nogle 1000 liter store vinkar i de omgivelser, hvor de stadigvæk fremstilles på traditionel vis i Tordesillas Casadas.
Vale, ¿vale? Vale, ¿dónde?